Jeg står foran en model af Marie Krøyers arbejdsværelse i villaen i Bergensgade 10 i København, som Marie og P.S. Krøyer får bygget i slutningen af 1890'erne. Modellen, vi ser her, er ikke en præcis gengivelse af nøjagtigt, hvordan det her rum så ud, fordi det ved vi faktisk ikke. Der eksisterer nogle grundplaner, men vi har ikke rigtig nogen fotografier og kun et enkelt kunstværk, som P.S. Krøyer har lavet, hvor vi ser noget af det her rum. Villaen i Bergensgade er ligesom indretningen af Krøyers hus i Skagen meget inspireret af den engelske arts and crafts bevægelse. Den her idé om, at man indretter sig med noget nyt og noget gammelt, noget man selv har designet og noget man ligesom henter ind andre steder fra og som typisk har en historie. På de her paneler, vi kan se, der er der sådan en frugtranke hele vejen rundt af appelsiner og appelsinblade, som hun har brugt til at dekorere det her rum med. Og noget andet, man også kan se i det her rum, det er faktisk en dør, som oprindeligt også var grønbejset, ligesom de her paneler, vi kan se her. Og på den her dør har Krøyer-parret fået lavet noget meget smukt smedejernsarbejde, der forestiller træ og firkløver. Og det er sådan en plante, som går igen på mange af Krøyer-parrets design og indretning, både fotoalbums og den her dør, og vi har også eksempler på vinduesrammer og stakitter, hvor de bruger det her monogram, som det var for dem. Bergensgade 10 i København er jo på det her tidspunkt sådan et lidt enestående hjem, fordi det bliver indrettet efter alle kunstens regler og faktisk på mange måder skiller sig ud i forhold til det, man er vant til, når man indretter et hus på det her tidspunkt. Blandt andet så ved vi fra et brev, som en bekendt af Krøyer-parret skriver til en anden bekendt. Hun har været inde og se huset lige efter familien Krøyer er flyttet ind, og det beskriver egentlig meget godt, hvordan huset skiller sig ud. Inden i huset er der en mangfoldighed af de mærkeligste indretninger og ting, hentet rundt omkring fra. Dejlige gamle møbler, åbne kaminer osv. I spisestuen var gulvet af grønne fajancefliser, og farverne var henrivende overalt. Det var meget morsomt. Og det siger jo noget om, at det her hus på mange måder har skilt sig ud, og det blev lagt mærke til. Altså huset i Bergensgade i København er et samarbejde både mellem Marie og P.S. Krøyer og også mellem arkitekten Ulrik Plesner, som er arkitekt på selve villaen. Men vi kan se inde i huset, at for eksempel er der et meget, meget smukt gelænder af noget mørkt træ, hvor der er nogle liljer og nogle svaner, altså sådan nogle ornamenter, der er udskåret af det her gelænder. Og det må Marie næsten have haft en finger med i spillet fordi at det også var meget inspireret af den engelske arts and crafts bevægelse. Og det ved vi jo, at det var hun meget opmærksom på. Mens Marie Krøyer hun bor i Bergensgade, så er det helt tydeligt, at hun har vendt sin interesse mod indretning og design, og at hun altså ikke længere har en ambition om at være maler. Blandt andet ved vi fra hendes arbejdsrum, at hun ikke havde noget ønske om at få et atelier, men at hun udelukkende gerne ville have et rum, hvor hun kunne have sin væv stående. Så det her med at lave tekstiler og broderi osv. har været vigtigt for hende. Nu har I fået en lille del af historien om Marie Krøyers kunst og indretningsdesign. Kom og se meget mere på udstillingen.